Hej og velkommen til en ny chilismagning, som er lidt speciel i dag, fordi det er faktisk første gang, jeg skal lave chilismagning med en kvinde. Og det er dig, Christine. Ja. Og tak fordi, at du vil være med i det her program. Jamen, en fornøjelse, tror jeg. Ja. Ja. Christine, det er jo lidt specielt med dig, fordi du spiser jo egentlig ikke sådan stærk mad. Ej, jeg er simpelthen så skidt til stærk mad. Ja. Virkelig. Ja. Så det eneste chili, jeg kender, det er sådan noget, der er meget, meget lavmælt. Ja. Men jeg synes, at det må komme over. Jeg tror, at jeg har fundet nogle chilier til dig her, som kan give dig sådan set den rigtige forståelse af, hvad en chili egentlig kan. Ja. Og det er jo dig, der skal vælge i dag, og jeg lige præsenterer dig helt kort for den. Det er jo en af mine favoritter. Det er jo den, der hedder Monkey Face. Det vil jeg kalde en rigtig kvindechili. Meget, meget sød i smagen. Jeg er nok nødt til at indrømme, at det er nok den eneste chili, jeg har smagt. Det er den. Den smager rigtig godt i hvert fald. Den var okay. Lidt stærk, men okay. Så har vi den her, der hedder Jolokia Chocolate. Mm-hmm. Det er også en bror til den, der hedder Ghost Chilling, og det er en fra lidt mere øverste hylde af. Og så har vi jo the all time favorite. Det er den, der hedder Trinidad Scorpion Moruga Blend, som er utrolig, utrolig smagfuld, men også meget, meget stærk. Okay. Christine, skal lige sige forskellen, ja. Hvis jeg vælger chocolate i stedet for scorpion, hvad er det? Det er, at sådan en her kan man sammenligne med, der kommer styrken utrolig hurtigt. Mm-hmm. Den har mange, mange omdrejninger, men knap så meget kraft. Den her, den har meget, meget mere bundtræk, som vi siger i Jylland. Men styrken kommer lidt langsommere. Okay. Den kommer så til gengæld også ligesom de tyske jernbaner. Det er ikke i IC4-tog, det her det er kraft med saft. Det er spitzenklasse, vi har her. Ja, det er den. Mm-hmm. Ja, men valget er lidt, Christine. Altså jeg kan jo godt mærke, at konkurrencegenet kommer op i mig. Ja. Og selvom det der chocolate, det lyder sådan lidt... Altså, jeg kan godt høre, det mere harmløst, end det er. Men altså, jeg er simpelthen nødt til at prøve den her. Du skal prøve den der. Overlever jeg? Det er jeg sikker på, at du gør. Ja. Så jeg synes simpelthen bare, at vi skal gå i gang. Ja. Jeg skyller altid lige herover. Mm. Og så tror jeg har kun en af dem her, så vi er nødt til lige at flække den, så vi får en halv hver. Ja. Bum, der er en til dig, en til mig. Ja, og kerner det hele, det bliver... Vi tager det hele. Tager den simpelthen. Vil du sige noget til dine kolleger eller andet, inden du forsvinder? Altså, jeg tror egentlig, jeg vil give en hilsen til mine børn, Thor og Sofie. Jeg gør det. Ja. I skal passe på mig bagefter. Jeg kommer aldrig til at gøre det igen. Jamen, pøj pøj, og held og lykke med det. Jamen, skål. En med det hele. Du skal huske at klikke godt, fordi... Mmm, kan jeg mærke smagen? Mmm, nu smager godt. Mmm. Mm-hmm. Kommer styrken lidt langsomt. Rulende. Ja. Mm-hmm. Hvor man tror, kan mærke. Ja, man kan i hvert fald blive ved med at mærke smagen lidt længere, end man kan med mange andre chilier. Men mm-hmm. Styrken sætter sig ind lige om lidt. Skal vi ved med at tykke? Ja, hvis du har tykket det godt gennem sommeren, så vil jeg gerne sælge det. Mm-hmm. Hvad siger du til det, Christine? Og at man begynder at svine. Ja. I starten smagte det godt, men begynder at svine. Ja. Nu kan jeg godt mærke, at man begynder. Ja. Kan være, jeg kommer lige til at holde dig lidt i hånden. Ja, det må du gerne. Jeg synes i hvert fald, at vi klarer det. Jeg kan godt mærke, at lige nu begynder Ja. Jeg synes, du klarer det utroligt godt. Jeg er ikke sikker på, jeg kan mærke min stemmebånd. Det der er med sådan en... Jeg kigger lige kameraet alt for meget. Ja. Det bliver sidste gang, jeg gør det. Jeg vil sige, det er utroligt fantastisk, at Christine har taget faktisk verdens... Verdens stærkeste chili. Så du skal passe på ikke at få fingrene op i øjnene. Fordi så ser du lige pludselig med et øje i hånden. Det er også så dumt, hvis man skal bruge det næste dag. Det er jo sådan en chili, som virkelig tager ved, og som har styrken. Min næse begynder at løbe også. Var det noget, man kunne bruge? Altså, nu ved jeg, at du er undervisningsminister. For at få lidt ekstra fart i undervisningen. Altså, det vil virkelig være effektivt. Ja. Hvis der var nogen, der lige var lidt højt råbende, så skulle du bare lige have en omgang af den her chili, du. Ja. Så ville de komme til at holde mund. Det er helt sikkert. Men spørgsmålet var, at man får kvikket eleverne godt op. Det er rigtigt. Så hvis der var nogen, der var sådan lidt med lidt sløvsind, ikke rigtig gad. Ja. Ja. I hvert fald ikke andet truslen. Ja. De skulle prøve det. Jeg tror også, du har lavet et eller andet med fut i konen på et tidspunkt, en del af chili. Fut i eleverne, jeg er helt med på dem. Ja. Hvordan vil du beskrive det nu, Christine, hvis du skulle beskrive det? Wow, den er virkelig... Den er virkelig god i øjnene, den her. Altså, øjnene løber, næsen løber. Ja. Men det meste, jeg kan, det trykker simpelthen på brystet. Okay. Jeg har simpelthen mærket det her. Du må hive mig ud af altanen på et tidspunkt. Jeg synes, vi skal sige... Men jeg sidder...
Jeg synes, vi skal sige stor tak til Christine. Nej, jeg skal nok være med at tørre øjnene for meget. Christine, fordi at, hun er virkelig et levende bevis på, at det er utrolig hårdt. Alle de unger, de skal have den. Alle elever, de skal prøve den. Hun er et utroligt godt eksempel på, at, at det er benhårdt at være minister i Danmark. Det var 1000 gange hyggeligere at besøge dig, Christine. Også lidt sjovt, ikke? Og pøj med det hele. Det bliver kun værre. Det bliver kun værre for nu af, ja. Jamen, jeg håber, I har hygget jer derude, og vi ses igen en anden god gang. Ha' det godt så længe. Hej. Min søde pige. Jeg skal have noget mælk. Tak. Kom bare herud, søde pige. Min hånd, den ryster.